De børn, som ringer ind til os, kan man sige, er jo de børn, som oplever, at der er noget, at de på en eller anden måde, kan man sige, ikke bliver imødekommet i forhold til, hvad der er deres behov. Men generelt tænker jeg, at det står meget godt til med børn i Danmark, men at de her børn, som på en eller anden måde, kan man sige, bliver krænket på deres behov eller deres rettigheder, der er vores oplevelse af, at børn ikke inddrages i dag. Altså man er rigtig dårlig til at lytte til børn og tale med børn, når tingene bliver svære. Der er rigtig mange børn, kan man sige, både i den lette ende af problemstillingen og i den tunge ende, som oplever, at man simpelthen ikke lytter til dem, og man snakker ikke med dem. Så vi synes, det er meget, meget vigtigt, og det er noget af det, vi har fokus på i vores børnepolitiske arbejde, det er at børnesamtalen, altså at man skal klæde de voksne på, der arbejder med børn, de professionelle, til at snakke med børnene. For vi møder rigtig mange børn her i Børns Vilkår, som faktisk ikke ved, at man har rettigheder, og som bliver utrolig overrasket og siger, gud, er det virkelig sådan, ikke? Skal jeg inddrages? Skal jeg høres? Ikke? Og sådan er det jo også i skilsmissesagerne, og det er sådan i de meget tunge sociale sager, ikke? Hvis ens forældre drikker, eller er misbruger, eller er voldelige at slå børn, jamen så har man faktisk mulighed for at blive hørt, og der er nogen, der kan hjælpe en. Ikke? Mm. Men det er ikke særlig synligt, sådan som det er i dag. Og børn kender jo heller ikke til børnekonventionen af vores erfaring. Altså vi er i kontakt med en pige lige nu, en ung pige på 16 år, som kan man sige, vi har kaldt hende, at hun er kommunalt gadebarn, fordi at myndighederne faktisk godt er vidne om, at hun lever på gaden. Og det accepterer man, fordi man siger, at man har et stående tilbud til hende. Man har fundet en institution til hende, og der tør hun simpelthen ikke være. Hun vil ikke være der, fordi hun kommer i voldsom konflikt med en af de andre unge. Og det er en måde enormt flot, at hun passer på sig selv og gået derfra, fordi ellers ville hun have været grebet til vold, siger hun. Men kommunen, myndigheden siger, at vi har det her tilbud til hende, og hvis hun ikke tager imod det, så må hun sejle sin egen sø, kan man godt sige. Ikke? Og det er ekstremt problematisk. Ikke? Altså det vi gør i sådan en sag, det er, at vi siger, at vi kan selvfølgelig ikke som børneorganisation være vidne til, at børn lever på gaden. Og det er helt uacceptabelt, kan man sige, at man som 16-årig får ansvar for sit eget liv på den måde. Ikke? Og at man bestemt ikke kan pålægge sin pige og sige, at det har du selv valgt. Nu har du selv valgt, at du ikke vil være på den institution. Og vi opfordrer selvfølgelig kommunen til at gå i dialog med den her pige og sætte sig ned og først og fremmest og få snakket med hende om, jamen, hvad er det så, der gør, at hun ikke kan være på den institution. Ikke? Og få lyttet til hende og få hørt hendes historie. Ikke? I stedet for at møde hende, kan man sige, hårdt mod hårdt og sige, du skal også spare, og du vælger selv. Ikke? Så det går vi ind og gør et stort arbejde for overhovedet, at man går i dialog med hende. Ikke? Og det i den her sag tog det også en måned, kan man sige, for overhovedet at få dem til at mødes med os og pigen. Og så er det ellers, kan man sige, at vi går ind og bruger det meget bureaukratiske, tunge klagesystem, der er. Det gør vi så på pigens vegne, ikke? Fordi det kan hun simpelthen ikke selv gennemskue og overskue, altså hvordan det ikke fungerer. Jeg har lige set en undersøgelse fra en kommune, hvor skolelærer og pædagoger har underrettet om børn. Altså det gør de jo, når de møder et barn, som de er bekymrede for. Og de 208 børn, man underrettede om, der havde man kun talt med børn i 31% af tilfældene. Og man siger, det synes jeg jo er meget, altså det er jo meget tankevækkende og bekymrende, at man ikke taler med det barn, det faktisk drejer sig om.